Nu er det her endelig. Nicer Dicer Plus, det revolutionerende køkkenredskab, som gør livet lettere i køkkenet. Nicer Dicer Plus er en tysk opfindelse. Et køkkenredskab af høj kvalitet, som virkelig kan klare mosten. Hvorfor kæmpe med skarpe knive, når du kan skære en kartoffel i skiver på 1 sekund? Og med Nicer Dicer Plus kan du skive kartoflen på hele 11 forskellige måder. Løghakning giver ofte tårer i øjnene, men med Nicer Dicer Plus kan du hakke et helt løg på 1 sekund, uden at øjnene løber i vand. Skær tomater som en professionel kok og slut af med en lækker frugtsalat på mindre end 1 minut. Nicer Dicer Plus beholdere er gennemsigtige, så du nemt og hurtigt kan se, hvad der er i dem. Desuden er de pæne, så du kan servere direkte fra beholderen. Når du er færdig, er det bare på med låget, stable og opbevare. Nicer Dicer Plus er også praktisk at have med på skovtur og til sammenskudskilde. Fyld beholderen med lækre salater og tag dem med dig. Og når du kommer hjem, sætter du dem bare i opvaskemaskinen. Nicer Dicer Plus er så listigt udformet, at alle dele kan være i den samme beholder. Den originale Nicer Dicer er blevet solgt i flere millioner eksemplarer verden over, og nu er den blevet endnu bedre. Desuden byder den på masser af funktioner og anvendelsesområder. Det praktiske låg er nemt at sætte fast og holder maden frisk. Med knappen på låget løsner du madrester, så rengøringen går som en leg. Nicer Dicer Plus leveres med hele 6 forskellige laserslebende skæreblade i rustfrit stål. Det lille skæreblad til små og mellemstore stave og terninger. Det store skæreblad til større skiver og terninger, og endelig skærebladet til 4 eller 8 både, som du kan anvende til æg, æbler, kartofler og meget mere. Derudover medfølger en ergonomisk rodfrugtskræller, som virker lige godt i begge retninger. Og takket være Nicer Dicers fantastiske opskriftssamling vil familien aldrig blive træt af din madlavning. Så hvorfor fylde køkkenet med unødvendige køkkenapparater og tilbehør, når du ikke behøver andet end Nicer Dicer Plus?